Hej og velkommen til en YouTube-video. Jeg hedder Enson. I dag skal vi spille Beam NG, som jeg har downloadet fra Steam af. Her kan I se en bil. Vi gælder ud på at køre galt, tror jeg, og så lad os prøve at køre. Hvad fanden? Hvad sker der? Wow. Tæt på. Lad os prøve lige igen. Altså, jeg synes også, I skal downloade det rigtig sjovt. Og så her kan I vælge, hvad for en bil I vil have. Jeg vil gerne vælge noget sådan her bil. Sådan her. Og så kan man også zoome ind. Den kan hurtigt. Lad os prøve at springe. Helt bilen blev lækket. Det var sindssygt. Jeg vil gerne prøve at køre det op. Nej! Ej, for fanden. Så lad os prøve at vinde en anden bil her. Hvad kan vi finde? Lad os tage sådan her racerbil. Lad os prøve at køre igen på den der. Nej. Det var hårdt. Lad os prøve at køre herover. Jeg tror, at det kan holde til det her. Ej, det kan vi stykker. En kæmpe ulykke. Ej, sådan det står. Ja, lampen er gået af. Lad os tage. Man kan godt stadig køre på den. Og drifter. Lad os prøve at vælge den her. Lad os prøve at danne der derovre. Er det sådan en trappe eller hvad? Ja, det er sådan en trappe. Det en bil skal komme op i. Kom, du kan godt klare. Kom så. Indtil videre går det fint. Du sidder fast.